Jeg tænker på, hvordan det kommer til at gå, og om jeg godt kan klare det. Så tænker jeg sådan lidt, skal jeg ringe efter mine forældre, eller skal jeg blive her? Hej, jeg hedder Michelle. Jeg er 11 år, og jeg er bange for at sove ude. Hvad gør du, når du får hjemve? Hej. Jeg vil gerne sove hos Clara, fordi jeg tror, jeg vil have det rigtig godt i morgen, hvis jeg klarer det. Og jeg vil altså sådan stole lidt mere på mig selv. Når jeg har skulle sove hos andre, der har det været, jeg har forsøgt, men så er det enten under natten, eller lige der, når vi skal til at sove. Jeg blev utryg, og så blev jeg egentlig hentet, fordi jeg blev rigtig ked af det. Sæt på sengetid, så går vi ud og bader. Er det koldt? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Jeg kommer. Det fedeste ved at sove ude, det er måske klar, det bliver sådan, altså ja, vi kommer til at være meget længere sammen. Og så tænker jeg, jamen så kan jeg sikkert godt klare alt det andet, jeg også er bange for. Sengetid. I skal ind og have ret sengene. Ja. Sidste gang, jeg prøvede at sove ved min veninde, der dengang vi skulle til at sove, der panikkede jeg, og så blev jeg hentet. Åh, det er koldt. Ja. Ja, det er lige at skulle bade. Ja. Så kan vi tage sengen bagefter. Ja. Da jeg panikkede, så begynder jeg sådan at få lidt sved i håndflader, og jeg bliver sådan meget varm, og mit hjerte banker meget hurtigt. Og jeg får sådan nogle meget triste følelser. Jeg kan bare ikke. Jeg tænker på, hvordan det kommer til at gå, og om jeg godt kan klare det, og sådan, om jeg bliver lidt nervøs. Skal vi gøre på at redde seng? Ja. Jeg tager lige dyner det med. Ja. Jeg bliver meget sådan, behageligt tilpas. Og jeg føler, at jeg bliver meget svedig. Tager du din dyne, så tager jeg min. Ja. Så for at komme væk fra det, der begynder jeg bare at tænke på noget godt, men også bare fortsætte med det, vi laver. Hvad er det der? Ja. Har du det fint nok, så du kan klare det? Ja, det regner jeg med. Tror på dig. Ja. Min telefon hjælper mig ved, så kan jeg se et eller andet, som jeg rigtig godt kan lide. Og så bliver jeg sådan i lidt mere glad humør. Og så bliver så åbner jeg mine øjne meget. Og så begynder mine øjne sådan at blive trætte. Og så bliver jeg træt. Det er de andre sko. Mit øjne og jeg er træt. Godnat. Ses i morgen. Så bliver der sagt godnat og slukket lyset, og så tænker jeg sådan lidt, skal jeg ringe efter mine forældre, eller skal jeg blive her? Men så tænker jeg sådan, jeg vil gerne blive her, fordi jeg vil gerne overvinde den her frygt. Og det hjalp så rigtig meget, så vi faldt i søvn, og så gik det egentlig bare mega godt. Jeg er meget lettet og stolt af mig selv, og ja, jeg har bare en rigtig god følelse i min krop. Så altså, nu ved jeg, at næste gang jeg gerne vil sove hjemme på scenen, så regner jeg med, at det også vil gå.